Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Filmer du? Ja. Okay. Velkommen til Gummihal Jerusalem. Vi har sensationelle nyheder fra Jesus Kristus. Jesus har delt brød og fisk ud til en menneskeflok på over 5.000 med kun 5 brød og 2 fisk. Hvad har du at sige til det, Kasper? Ja, vi stiller hurtigt om til vores rapporter, Maria Magdalene. Jeg står her ved en sø i Israel sammen med Sara fra Fødevaredirektoratet. Hvad siger du til denne handling, som Jesus har lavet? Jamen, der er jo sket det, at Jesus han har delt mad ud til 5.000 mennesker af 5 brød og 2 fisk. Og det er simpelthen en meget uhygiejnisk handling. Hvordan kan den her situation være så alvorlig? Det er simpelthen fordi, at han har ikke visket fingre. Han har ikke haft et hygiejnekursus, og det er simpelthen uacceptabelt. Den her lille dreng, som han har fået det her mad fra, han har heller ikke haft et hygiejnekursus. Og han har altså heller ikke vasket fingre. De har ikke haft et bord at sidde på, og det er simpelthen rå fisk, vi har med at gøre. Så det er bare en meget alvorlig sag. Hvad er din vurdering så af den her meget alvorlige sag? Jamen først så vil jeg skrive en meget lang og meget alvorlig rapport, som Jesus han skal se på bagefter. Fordi det her, det er simpelthen ikke acceptabelt over for de her 5.000 mennesker. De kan blive syge, og de kan også dø af det, hvis det skal være. Så det er det, jeg vil gøre her bagefter. Hvad er så din vurdering, Hvad er din endelige vurdering så? Sur smiley herfra. Jeg hører lige her i min øresnegl, at vi skal tilbage til studiet. Tak til Sara. Forfra. Okay. Tak for det, Maria Magdalene. Jeg synes nu også, at det er for ringe, at Jesus slet ikke har tænkt på hygiejnen nu, hvor det var fra 5 brød og 2 fisk til 1-5.000 mennesker. I vores familie har vi for eksempel også tænkt rigtig meget på hygiejnen, og det er simpelthen, det er bare ikke okay for ham at gøre det. Hvad har du at sige til det, Fred? Ja. Jeg tror bare, vi stiller om til Maria Magdalene igen. Jeg står her i ørkenen sammen med Jesus, og hvordan har du det? Hvad skete der her? Den her lille, søde, dejlige dreng, han havde 5 brød og 2 fisk. Og der var 5.000 mennesker, som sultede, så jeg gav dem alle sammen mad. Hvordan har du det med, at Fødevaredirektoratet de har givet dig en sur smiley? Jeg er selvfølgelig meget ked af, at det skal gå ud over de her mennesker, hvis de tror, at det går ud over deres hygiejne. Men det er jeg helt sikker på, at det ikke gør, for jeg ved, at Gud er med dem, og at de ikke bliver syge. Hvordan har du gjort det her, Jesus? Altså, det er virkelig imponerende. 5 brød og 2 fisk, det kan jo ikke lade sig gøre til så mange mennesker. Nej, det mener du måske ikke, men jeg mener, at Gud er med mig. Så alt kan lade sig gøre. Tilbage til studiet. Det var godt med nyhederne. Nu til vejrudsigten. Der er i øjeblikket 60 grader i din kælder. Det er ikke